Det, der er sket i vores branche, i skadesbranchen, det er jo, at vi er blevet udfordret på, at man ikke længere må have permanent gift i stationer rundt om virksomheder. Så vi har været nødt til at finde en ny måde at ligesom komme det til livs på. Og det gør vi ved at forebygge frem for at helbrede, kan man sige. Så vi forsøger at sikre bygninger mod, at der ikke kan komme rotter ind og rådgive kunder om, hvordan de bedst kan sikre sig mod rotter. I stedet for at få rotter og mus indenfor, jamen så stopper man dem egentlig ved indgangen, allerede inden de kommer ind. Fordi rotter først kommer indenfor, så er de ekstremt svære at bekæmpe. De har noget, der er jo neofobisk adfærd, så de hopper ikke lige på hvad som helst. Selv en fælde kan de gå omkring i 8-9 dage, inden de overhovedet hopper i den. Så det er et stort problem, når de kommer ind. Så vi er glade for den strategi. Lad os endelig holde dem udenfor. Der er de lettest at bekæmpe. Det, der også har betydet, når man nu har inddraget de her udendørsarealer, som er overdækket, det er jo, at man kører det her jalousi. Ligner ned, og Alux har jo samarbejdet med os omkring og sagt, kan vi lave en løsning til det her? Det har vi gjort ved at simpelthen i stedet for, at det er et gitter, så har man erstattet det med lameller forneden, som er lukket, således de ikke kan få fat og kravle ind, og dermed har vi løst problemet, og det er godt for alle. Rullegitterne er oprindeligt designet med huller i, så det er gennemsigtigt, så man kan kigge ind igennem. Det er ikke nogen fordel i forhold til rotter og mus, de kan kravle i rullegitter. Og efter vejledningen fra en Tokil fik vi sat hele profiler i bund, 8 styk som minimum. Og så lavet nogle flexlameller, så rullegitter tilpasser sig terrænet, når det er kørt ned. Lamellerne er i der sidder i bunden af rullegitter, der er 20 cm lange, og så kan de flex 3 cm per styk, så de kan tilpasse sig skævt terræn, herregårdsten eller SF-sten eller lignende, så vi er sikre på, at det altid lukker tæt. Det har klart været et frugtbart samarbejde med Alux, så vi kunne se, at efter den her løsning er lavet, så kan vi holde rotterne, hvor vi gerne vil have dem udenfor. Vi vil ikke have dem indenfor, og det har været et rigtig godt resultat, vi har fået her, så det var et godt samarbejde.